siger. Ja. Yes. Hej. Hej. Hej med jer. Hej. Hej. Hvem er I? Jamen, jeg hedder Charlie, og det er min bror, Sinto. Vi er danspartner. Ja. Vi danser Bollywood. Bollywood. Ja. Wow. Jeg håber, at I er klar til. Jamen, er du klar? Må jeg lige høre, du sagde, I var bror og søster? Ja. Ja. Hvad tænker jeg, er det en fordel, når man skal danse sammen, eller? Det er en fordel, fordi vi har danset lige siden vi er små, vil jeg sige. Ja. Men det kan også være en ulempe, fordi vi skændes os ret meget. Hvor I her, hvor kommer I fra i landet og sådan noget? Jeg kom fra Aarhus, og han kom fra Vejle. Til daglig læser jeg medicin og går på 10. semester. Det gør jeg i Aarhus. Jeg er uddannet finansøkonom, og til daglig der arbejder jeg som forsikringsrådgiver. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Når vi skal til audition, så er det nok cirka 2 uger siden, jeg har født en lille pige. Så vi er ret spændte på, hvordan det kommer til at forløbe. Konditionen er nok ikke helt på plads, men vi håber da stadig at kunne give den max gas. 3, 4, og når vi laver den, skal vi kigge fremad. Så vi kigger 1, 2, 3, 4, og så kigger jeg på dig. Jamen, jeg glæder mig helt vildt. Fyr den af, publikum. Tag godt imod dem. Det gør jeg. Mange tak. Tusind tak for dansen. Prøv lige at høre, publikum. I gik helt amok. Jeg var virkelig begejstret for jeres energi og jeres karisma, jeres danseglæde. Den væltede bare ud af jer. Så ville jeg ønske, at det havde været Bollywood-musik fra starten, eller indisk pop, eller whatever. Det ville jeg bare have elsket, så havde det været sådan endnu mere helstøbt for mig. Jeg kunne sådan have begravet mig mere ind i jeres verden. Men virkelig en skøn performance. Tak skal du have. Lad os stemme! Ja! I får et ja fra mig! Ja! Ja! Det er 4 gange ja! I er gået videre! Tillykke! Sådan. Var det godt gået? Det gik godt. Du har født for 15 dage siden. Ja. Det er jo helt vildt. Wow, mand. Flot gået. Kunne du mærke, at din krop var træt? Jeg kan selvfølgelig mærke, at jeg ikke har helt lang samme kondi. Ja. Det er i hvert fald helt sikkert. Ja. Fedt, vi kom igennem. Yes.